Hvad jeg laver til min kæreste at spise på en dag. Til morgenmad laver jeg en lille skål med skyr og chiagrød, hjemmelavet mysli, vindruer og hjemmelavet passionsfrugt med mangosauce, og det får han med brød og et blødkogt æg til. Og en donut on the side. Til formiddagssnack vil han gerne have noget med min hjemmelavet Dubai-is. Og til frokost starter jeg med at lave et grøntsagsfad med hummus, og så putter jeg noget feta på en pande og noget spinat og noget pesto, jeg havde lavet, som skulle bruges. Og så æg og nogle hvide bønner, der også skulle bruges. Det steger jeg færdigt, og så tager jeg feta pesto-æggene på rugbrød og topper med sultet rødløg. Og det var dagens frokost. Æggemaden blev ikke så pæn, men det blev grøntsagsfad til gengæld, og det smagte rigtig godt alt sammen. Så havde jeg også en rest rugbrød, der skulle bruges. Det er en rigtig restdag, som I kan fornemme. Så den gav jeg en tur i foodprocessoren sammen med brun farin, salt, havregryn, valnødder og lidt mel. Det smuldrede jeg sammen med smør, og så skar jeg nogle æbler, som jeg puttede ned i fad, toppet med lidt sukker, kanel og kardemomme, og så rugbrødsblanding og så den i køleskabet, for vi skulle ikke spise den endnu. I det asiatiske supermarked havde Ellie virkelig lyst til en månekage, så det skulle han selvfølgelig lige prøve. Og til aftensmad startede jeg med at lave en sovs med ingefær, hvidløg, østersovs, soja, citron, chili og MSG. Så skar jeg nogle rødløg og stegte på en pande, tilføjede gulerødder og jordskokker, noget kål og lod det stege lidt og tilføjede så voksovsen. Så stegte jeg nogle udernudler og tilføjede dem til grøntsagsblandingen sammen med noget spinat, og så var vokken egentlig færdig. Jeg toppede den med indbagte rejer, lime, forårsløg, peanuts og syltet rødløg. Og det var dagens aftensmad, også en af mine livretter at lave, når man har en masse grøntsager i køleskabet, der bare skal bruges. Bagefter gav jeg rugbrøds æblecrumblen, jeg lavede tidligere, en tur i ovnen, og den spiste vi med lidt is til, og det var alt, han spiste i dag.